all good, I come. Bambi's going higher, dude. Stop it now. Pam, Agus. In and in. Elias, Mel. Yes! Falme Almin, han kommer Almin. Løb den, kom, løb den selv. Ja. Ind med Nøsman. Ja! Godt, Nøsman. Stærk, Nøsman! Elias! Kom! Yes. Hurtigt! Det er stærkt, der er. Kom ind, Mus. Kom ind lidt længere indad. Du kan altid komme ud, hvis han vælger at spille op på ham der, ikke? Ja, så bare hold ham. Men også mand. Ej, også mand. Kom igen, også mand. Ja, du skal bare blive ved at blive ind. Ja. Ej, han hænger derinde. Ja, god bold. Kig op, kig op. Babu, kom da! Fint, du er nødt! Afslut! Kom nu! Stærkt, Benny! Det kommer ikke til at ligge under tal derinde, når det er dem, der er ved at sætte spiller. Men der er altid... Adam har en... Ja, Benny. Ja, men så er det bagklæden. Fanden godt spørge ind, Benny. Nu! Det er lige det med min støde, ja. Se, stærk Besser, godt løb! Se, godt, kom igen, Benjamin, fint nok! Godt derinde! Kom nu, Benjamin! Godt! Der er mål! Ja! Stærk, FD! Ja da! FD! Stærk, FD! Godt, Markus! Har du på?
Godt. Åh, oh, stærk bedre. Stop op. Få sig bare. Fias ind. Møller, kom ind. Møller, ind, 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 ind. Ind. Din tur til at filme. Hvad er det film, ikke sidst, mand? Okay. Hvad for noget ikke sidst? I sidste kamp, nej, i sidste holdet. Det er 2-2. Ja, det er godt, du er godt. Værsgo. Osman! Jeg tager du tilbage, mand. Du bliver lang tid. Stærk, Donovan! Stærk, Donovan! Ikke lad os opmærksom!
Stærk, gutter! Kan du fylde på det?